Goddag, og velkommen til Billige Ideer og Huslig Råd ved Sten Forham og Jensen. Ja, jeg hedder egentlig Jensen, men det bruger jeg ikke så tit. I dag vil jeg vise jer, hvordan man billigst og nemmest holder orden og styr på sine vigtige papirer. Det er noget, vi alle kender til, og det kan hurtigt blive et farligt rod med alt den overflod af vigtige papirer, sedler og dokumenter. Derfor har jeg udviklet et system, så papirerne ikke forsvinder eller på mystisk vis ikke er til at finde, når man lige står og mangler dem. Du kender det måske fra din egen hverdag. Et vindue står åbent, og papiret flyver rundt. Måske er det regn og torden, gennemtræk og vinden suser som lakater ude. Sådan. Og papiret flyver afsted og bliver for evigt væk og glemt. Sikke en redelighed. Du må tage fære. Teknikken er simpel. Det eneste du skal bruge er nogle store søm fra et byggemarked og en god hammer. Og så er det bare med at komme i arbejdstøjet og få alle de vigtige dokumenter sat fast, så de ikke rykker sig en millimeter, så de aldrig forsvinder, og du glemmer dem for tid og evighed. Ja, jeg bruger denne teknik til alle mine papirer. Jeg sælger til min momsregnskab.